Sorry, I ain't got no money. I'm not trying to be funny, but I left it all at home today. Hej, Safballs, og velkommen tilbage til endnu en ny video inde på Kauf Gaming. Det er lang tid siden, jeg sidst var optaget en video, så derfor har jeg tænkt mig at optage en video i dag, fordi der har været nogle skænderier, der har været noget med skole og alt muligt, så har vi ikke haft nok tid til at lave videoer, og jeg har også været lidt dårlig. En af de spil, jeg har været glad for at spille imens, det er faktisk Skywars. Okay. Jeg er så ikke blevet så god alligevel. Nå. Vi ses til næste game. Wow, flot. 2 sek. Så er vi inde i et nyt game. Wow. Lad os se, hvis det er fedt. Hvad skal man prøve lige til den her? Så vi her, og en basic chest. Ej, hvor er jeg dårlig til at ramme her. Sådan der. Russians. Okay, det var rimelig heldigt. Jeg tror lige, vi går tilbage til min ø, jeg skal lige sortere min ryg. Jeg overvejer, at det har overhovedet min ø. Er det? Ja, det var det nok. Jeg har en speed potion. Jeg kunne nok godt blive nyttig. Vi er 2 spillere tilbage. Oj, annars går. Der. Okay, det var så for mig selv også. Vi vandt. Nå, jeg klipper lige ind til næste video. Hej. Hej og velkommen tilbage til endnu et nyt game. Lad os se om vi kan vinde det. Det er så den første, som nu joiner mig.
Undskyld, jeg er meget stille. Jeg prøver bare at lytte meget eventuelt. Okay, vi har fået fat i nogle roser, der er lige sagde. Okay, det der tør jeg ikke. Ja, prøv at se, den havde ikke virket. Så jeg tror, jeg har lavet den lidt før. Ej, prøv den gav mig en chok, den der. Nå, ja, jeg får lige sin game. Kom nu. Undskyld, hvis videoerne de er sådan ret dårlige. Hvad hedder det? I må beklage lyden, hvis den er fucked. I må godt dislike den, hvis den er lort, og I bestemmer selv, om I vil dislike den eller like den. Sådan der. Undskyld, jeg er lidt langsomt til at trække til. Skal jeg? Ja, jeg sagde sådan. Okay. Dårlig sats. Det er nok ikke lige det bedste sæt, når man skulle sige det, jeg prøver at nakke ham. Undskyld, det var en dårlig lyd, kunne jeg høre. Det går det godt. Kæmpe udvalg af buer. Okay, den er jo lige til at flække pisse af, mand. Og jeg banner. My first kill in that game. Jeg håber ham den anden ikke har bue. Nå. That guy is so now. Nej, den er kunne godt få. Ja. Nej, så har han sat vand. Hvor besværlig vil han lige være, mand? Det var heldigt. Altså ikke håbe, han dræber vandkilden. Ja, okay, det har han gjort allerede. Please. Okay. Jeg tror lige, jeg kører der. Sådan går det, når man ikke kan finde at spille. Jeg tror faktisk, jeg bliver nødt til at sige farvel. Efter det game, det er faktisk dårligt timet. Jeg kan se på tiden, at der, Ja, jeg vil bare sige tusind tak, fordi I gad at se med.